into my lungs. In the back of a car with you, I stare into the sun. Still not too old to die young. But lovers hold on to everything. Thank you.
Jamen, nu har jeg jo sådan set lige kommet tilbage fra en skade. Jeg har brækket gravbenet, så jeg har ikke... Første gang jeg var ude at køre, det var onsdag. Så jeg var sådan set ikke rigtig helt klar. Jeg vidste ikke engang, om jeg skulle køre herover, men så... Ja, nu kunne jeg lige så godt prøve at se, hvordan det ville gå. Så første heat var ikke noget at prale af. Det var sådan... Jeg ved sgu ikke, hvad. Jeg tror, jeg lagde en 15-16 stykker, og så... Var der så en, der valgte at vælte lige foran mig, som jeg hoppede ned i og slog hul i koblingsdækken. Så blev jeg så nødt til at udgå der. Så anden heat var sådan set heller ikke noget råb på rap, og der lagde jeg 24 eller sådan noget, og så bremsede jeg i stå. Og der stod jeg og stammede på den i en hel omgang. Så valgte jeg at sige, det er nok for i dag. Så kørte jeg ud. Jamen jeg synes, tage betragtning af banen var meget kantet, så jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg fik fundet et rigtig godt flow. Lidt ærgerligt, første heat kommer jeg 3'er fra start, og føler sådan set, at jeg godt kan være med. Men Simon og Kasper Jensen, de pressede alt for hårdt på, og så fandt jeg ikke rigtig rytmen. Så måtte jeg bare lade dem gå forbi, og så laver en dum fejl og ryger ned. Og det resulterer i, at jeg kommer rigtig langt bagefter og slår min hånd kraftigt. Men får alligevel fundet et godt flow og komme op som 8'er. Så det synes jeg, det var rigtig fint. Et par ændringer til anden hit gjorde, at jeg faktisk fandt en rigtig god rytme og ender som 6 i anden hit, så det var rigtig godt tilfreds med. Today started out good. Went out for practice, warmed up. Was a little rocky, so it took a while to adjust to the rocks. I thought I had qualified a little better, and a bunch of people zapped the qualifying on the last lap. So that didn't give me the greatest starting spot, but everything was good. Jamen, kvalen den gik sgu fint nok. Kval 8 i min gruppe, det er jeg egentlig godt tilfreds med. Jeg har sgu ikke kørt så meget lige her den sidste tid. Jeg tror, jeg sidder super også. Så jeg kørte omkring de 5 timer eller sådan noget. Jeg har været plader lidt meget arbejde, sådan en uge, der hedder 50-60 timer. Det er sgu ikke optimalt, men vi tog over uden nogen forventninger. Så kvalen, det var godt tilfreds med. Lidt op og ned. Alt i alt en OK dag. Men ville egentlig gerne have været lidt højere op. Havde et fedt første heat med hvad hedder han, Kasper Jensen. Men kræfterne slap simpelthen op. Jeg har lidt bøvl med min hænder lige for tiden. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår. Håber, det skal jeg lige arbejde på at se, hvad jeg kan gøre. Jeg kørte en femmer hjem. Kim Sørensen røg jo heldigvis af, og jeg kom forbi der, mens han var nede. Så jeg kom afsted med en femteplads i første heat. Og anden heat fik en rigtig god start, lå 4 første omgang, og så måtte jeg lige ned på første omgang. Der var ikke plads til 2 i et spor ude bagved, hvor jeg lige måtte ned. Det var lidt en bummer. Jeg var nede og vente som 15, tror jeg, men fik kørt mig op som 8, og det var sådan set det var det. Jeg kunne ikke rigtig nå mere, og jeg måtte bare tage til tak med de point. Så alt i alt slap jeg herovre fra med skinnet i behold, men ville egentlig gerne have været inde i en top 5 i begge heat, hvis jeg skal være helt ærlig med det. Det må vi se, om vi kan få lavet dem på i Randers.